Nu er I finalen. Ja. Kan du måske sætte nogle ord på, hvad det er for en følelse, man står med? Jamen, det er en fantastisk følelse. Vi har været rigtig ramt af lidt uheld her igennem sæsonen med lidt skade og med en quarterback, der valgte at forlade os halvvejs igennem sæsonen. Og, jamen, jeg synes, at tingene gik lidt mors, men det er en fantastisk følelse, ikke også? Men altså, det er jo det bliver udgangspunkt, jeg startede med, når man bare vinder af sidste år, ikke? Altså, at vi skal i den finale igen. Så har vi tradition for her i Vejle. 8 finaler i træk nu. Og hvordan vil du sige, at I kom i finalen i dag? Altså, hvad er det for en præstation, I leverer inde på banen? Jamen, det er faktisk de små ting, der gør forskellen, ikke også? Fordi vi spillede mod Sølvrød her lige inden sommerpausen. Og det er de små ting med at gribe de små bolde, ikke også? Lige få den sidste blokering på. Og det er faktisk de små justeringer, der faktisk gør, at blandt andet jeg kan få nogle huller ned til endzone, og receiveren, de hiver bolden ind på vigtige tidspunkter. Og så defense, de stepper jo helt vildt op, ikke også? Og holder et high-octane offense, som Sølvrød egentlig er jo, og scorer rigtig mange point hurtigt. Dem holdt lige rigtig godt i første halvleg, og så også i anden halvleg. Kollektivt var det jo en fremragende indsats, og det er også fantastisk, at I er i finalen. Hvordan ser du frem til kampen mod Copenhagen Towers? Jamen, jeg glæder mig rigtig, rigtig meget. Towers, det er et rigtig, rigtig stærkt hold, ikke? Men altså, der synes jeg, vi har fordelen, ikke? Vi har været i finalen de sidste mange år i træk, ikke? Og man kan se, sådan hold som Towers, de er jo rigtig, rigtig sultne, selvfølgelig er de det. Men jeg vurderer, hvis vi går ind og presser dem rigtig, rigtig hurtigt, fordi det er altså noget andet at spille semifinal og spille finalekamp. Der er noget mere pres, og der skal man kunne holde koldt vand i blodet, og det tror jeg, vi kan, og det håber jeg ikke, at de kan. Men det er et rigtig stærkt hold, og vi kommer ind som klart underdogs i virkeligheden til den kamp.